svær kamp imod Stubacek og Tengoto i Qatar. Mads og jeg. Jeg husker, at du prøver at køre din karakteristiske parada krog et par gange på Tengoto, så det virker ikke, men de bytter så på et tidspunkt i løbet af kampen. Så får jeg fanget Stubacek. Og så får du fanget Franco, og der bliver hele den argentinske bænk rejser sig op og klapper. Kæmpe, kæmpe legendarisk moment, jeg aldrig glemmer.